Hej, vi er på Silkeborg Højskole, og vi lige har haft et oplæg omkring at blaffe, og hørt en masse historier om at blaffe omkring i Danmark. Og vi har også selv blaffet en del, og det var sjovt at høre andres historier omkring det, og sådan, hvor vildt man kan komme rundt omkring i Danmark, og hvor nemt det egentlig er. Og ja, at det ikke kun er mig, der har været heldig med min rejse rundt omkring. Det er ydeligt. Ja, det handler ligesom om, at man tør at springe ud i og komme hinanden ved. At man ikke er bange for at stille sig selv i en sårbar situation og sige, jeg har brug for hjælp, vil du samle mig op, jeg skal fra A til B, hjælp mig, agtigt. Og det kan godt være sådan lidt svært i vores samfund et eller andet sted, hvor det handler meget om, at vi et eller andet sted lever i et meget individuelt samfund, og vi passer os selv. Og det der med at blaffe tit kan være sådan med til at nedbryde nogle barriere, og at man et eller andet sted får de allerbedste snakke med folk i en bil, og der er, at man blaffer egentlig. Synes jeg. Ja, helt enig. Helt enig. Man kommer ud for nogle sjove ting. Også meget forskellige arter. Ja. Cool.